har vi gang i en ny dag. Vi blev enige om, at vi skulle lige hen og have en forfriskning, det vil sige lidt is. Det er faktisk en slags slush ice. Stedet her, som man nok kan se, er der jo ikke mange mennesker sådan midt på dagen. Men jeg har fået at vide, at om aftenen er der rimelig mange og levende musik. Det har vi bestemt, vi skal prøve i aften. Jeg tager lige en rundtur for at se, hvad det er for noget. Det er simpelthen et område fyldt med spisesteder. Og som man kan se, så er der ikke ret mange, der sidder indendørs. Alting foregår udendørs. Nå, tilbage og få den her sådan slush ice. Jeg håber, den er kommet på bordet. Der kom den vist. Yes. Ombord i sagerne. Det ser godt ud. Det er lavet af noget frugtværk, som jeg ikke lige kender til, men det smager smadret godt. Så er det aften, og vi prøver stedet. Som man kan se, er der jo nogle flere mennesker. Og levende musik. Jeg fik noget god brasiliansk stik. Det kan man heller ikke udsætte noget på. Dejligt. Jeg har bestemt mig, at jeg skal ned og se på vandfaldene i nationalparken, der ligger tæt ved. Der er en 3 kilometer derhen, så jeg går bare. Og der er som sædvanlig gang i de fleste butikker. Men som sagt sker der ikke så meget her midt på dagen. Jeg tror, den er omkring klokken 10:30 nu. Det er godt, jeg har min hat med. Der er dælme varmt. Det er hernede i dalen, og her er indgangen til stedet. Jeg er kommet igennem. Så er det bare ud og efterforske. Man får et armbånd, som koster 60 brasilianske penge. Det er omkring 80 danske kroner. Rigtig flot område. Der er også en del mennesker i området. Lige nu er der selvfølgelig ret tomt, som man kan se, men jeg er kommet forbi en hel del mennesker. Det er blevet en weekend. Og så sker der en hel del mere. Det er jo klart, folk de tager jo på arbejde til hverdag. Flot natur. Og folk de bader her. Vandet er dejligt. Man kan leje nogle små både og sejle rundt i her. Det er så det største vandfald, der er lige her omkring. Der er også en del mindre, som jeg også har kigget på, men det her er det mest imponerende. Det er selvfølgelig ikke så stort, men det er det største, der er her.
Og som man kan se, er der velbesøgt. Jeg vil tilbage af igen. Jeg har været her et par timer nu. Det er godt, man kunne sidde i skygge nogle steder, fordi der er godt nok varmt. Der er omkring 30 grader i dag. Det er der for øvrigt næsten hver dag. Tilbage i byen igen. De er ved at sætte parasoller og sager op. Så håber de vel, der kommer nogle kunder. Meget fredeligt. Og jeg har for øvrigt også fået at vide helt præcist, at der er omkring 2.000 mennesker i byen her. Det mærker man ikke meget til om dagen. Men om aftenen, så sker der noget. Så pas på, lille hund. Gartneri. Jeg skal have en is. Jeg trænger til at sidde ned. Det var en varm tur tilbage til byen. Og det her smager dælme godt. Skide hyggeligt at bare sidde her og spise is og kigge på folk, der går forbi. Vi har gået en tur ned i byen her til aften, så man kan se, at nu er der mere gang i. Det er også weekend. Jeg slutter aftenen af med en kold lokal øl